Ay veri ya. Ver ya ha mı ki? Ekno, ekno. En minigun. Noobs har brug for den. Minigun er kun for noobs. But God shall give it. Har du sikret den? Sikret den? Ja. You are racist. Nej! Er det godt loot, det jeg har der? Hvad det er, jeg har i panden? Det er lige meget bare fokusere. Vi har ikke livestream i 2000 år. To år! To år, mand! Eller, ja. Okay, der er nogen, der slår her. Er der ikke noget? Okay, ham her vil virkelig gerne vinde. Wow, hvorfor kommer andre med? Der er der andre, der kommer med. Det er mit kill. Okay. Hey,
Wow, Anka. Måske. Wow. Mika, din stol er trip. Nå jo, det glemte. Min stol er trit. Min stol er trit. Nej, ikke din. Nå jo. Og du, er jeg ikke en god bror? Jeg har gjort sådan, at jeg har lavet en battlefield. Jo, du er en sindssyg. Så, jeg vinder. Fik ham i 26. Vil du kigge? Nej, hvad for? Jeg troede ærligt, at det der var bomber. Og så kastede jeg minis. Nej! Lad os tale engelsk. Nej! Hallo! Lad os tale engelsk. Nej! Hallo, hallo. Hallo! Stop dig selv! What the fuck? Oh.
Ja, ingen miss. Thank you.
dræber ham. Ja. Men kan, tror du, at jeg kan se, når der er nogen på mig? Jeg er ikke nogen på dig. Jo, der er deroppe. Er der ikke? Hvor er den største luder, jeg kender? Hvorfor? Hvem kommer os bagfra? Kom og tag en ven, jeg pisser dig. Kom og tag en. Nej. Han har luderen, der tror, han er god. Skal vi spille sammen? Okay, vi spiller det. Yeah.
money. Så jeg kan gerne have din far den største luder. Jeg er pisselig op. Der er ingen der kigger med lige nu. Jeg kommer bare til at slette den. Slette den? Ja. Jeg finder sådan en lille Hello, hello.
Jeg dræber bare alle mørnere, ja. Og så kan du... Der, se! Ja, ja. Der er jeg danser om på en bombe, så sidder du! Wow, sej! Wow, sej! Hvorfor viser du mig det så, hvis du bare sådan så kaster sig? Uarlig. Hvorfor spytter du på mig? Ad. Du spytter sved på mig? Nej. Jeg sagde bare, at du bare lægte. Jeg sagde det. Skal du nøjes i jælder? Ja, yeah, kom, jalla. Du er en muslim. Det er du heller ikke. Det gør jeg heller ikke. Det gør jeg heller ikke. Jamen, det gør jeg heller ikke. Jamen, det gør jeg Pringles original. Thank you.
Undskyld, jeg er bare sur. Seriøst, det er altid sådan, det går for mig. Ingen andre. Fuck ja. Put a written song. Found it online. Minecraft of notes. Look at them. Jeg var snoop dengang, nu er jeg pro. Nej, Mika, skal vi ikke bare spille 1v1, så lad være med at blive sur. Okay.
Tak. Okay, hvorfor har du lige fået mig til at gå ud? Jeg kommer bare roligt. Og vi skal ikke. Hvad var det nu, jeg skulle?